Tyrkiet, der ryger man vandpibe. I en vandpibe kan vi... Prøv lige vise rundt. Café. Der er mega hyggeligt, og vi har lige sat os i et fodboldkamp. Og... Kan man høre, hvad jeg siger? Og i Tyrkiet, der har de kæmpe stor entusiasme omkring fodbold, som de kan se, når de ser skærmen der. Tyrkiske vandpibecaféer svarer lidt til det engelske princip med en pop, de tager ind efter arbejde eller efter weekenderne. Så tager de ind, og så ryger de vandpibe, ser en fodboldkamp, hvis der er en fodboldkamp. Og så sidder de og hygger, og det har været rigtig hyggeligt. Og vi har lidt her, og se og så videre. Vi har været inde tidligere i dag, hvor det også var super hyggeligt, og hvor der var bare hyggelig stemning, ikke? Ja. Det er det, de bruger meget af deres fritid på. Lidt ligesom den engelske pop, ikke pop, men PUB-kultur. Og kul, det får man raffel på. Det skal man. De går meget op i fodbold. Det har jeg lært i dag. Rigtig meget. Så er vi så på en restaurant, hvor det faktisk også er ret så normalt at have vandpiber også. Vi har fået den på tilbud, fordi at, noget tyrkerne de kan lide, det er at sørge for, at folk de kommer igen ved at give rabat. Vi skulle faktisk give 20 for den. Så har vi så fået den til 15. Folk de er sikre på, at vi kommer igen, og det gør vi, for det er godt. Om bag os, der kan du se den gamle bazar, hvor vi skal hen i morgen. Og det får I også en video fra. Og det skal nok blive spændende, det lover jeg. Hold kæft, du skal spille med kæreste. Er I Brøndby-fan? Jeg ser mig slet ikke det der. Nej, tak. Ved du hvad, jeg skal virkelig skide. Jeg skal virkelig skide. Er I Brøndby-fans alle sammen? Jeg skal virkelig skide. Jeg synes fandme, I opfører som Brøndby-fans alle sammen. Hold da kæft, man. Jeg har bare lyst til at løbe. Jeg vil ikke bare skrige og græde i hjørnet. Надо подойти к другой метке, но автоматически. I dag har vi været på bazar,
hvor vi fandt ud af, hvor meget det handler om prisen. Vi fandt ud af, at man simpelthen kan gå ned til, hvad var det, fra 40 leve til 5 leve. Og jeg har fået min nye jakke her, den kostede 155, jeg fik den på 90. Og det var faktisk meget spændende, og så var vi nede og se Cisternen, hvor det var i Byzantins tid, og opsamlet vand, den var gigantisk stor. Jeg tror, der kunne være 40.000 meter vand. Meget. Og applaus til at vinde spørgsmål. Afsnit. Ja, så var der så en pause, men en pause. Hvem blev man af? Noget jeg lige vil nævne, det er, at der er bestemte gadehandlere, der går rundt med varerne. Det vil sige ikke dem, der har boder inde i den gamle bazar, men lige ude for byen, der er der bestemte gadehandlere, for det meste med parfumer og deodoranter, der er yderst påtrængende, og det kan være yderst påtrængende, og man skal bare ignorere dem, og det er ikke altid det virker, så vi har prøvet at snakke dansk til dem. Så går det. Lige nu det. I morgen, der skal vi ud og gå på Taksimpladsen, hvor vi blandt andet skal interviewe unge tyrker angående de demonstrationer, de er i gang i for tiden. Og der får I selvfølgelig også input mere om, hvordan de er, mere måske internationalt teknologirelateret. Og det skal nok blive spændende. Så er vi ude at sejle her på Vosbølstrædet, som jeg sagde. At sejle forkert, fordi man skal huske at være sikker på, hvor man skal hen, og ikke bare hoppe på en båd. Vi endte derovre, hvor vi skulle have været derovre, hvilket egentlig var et lille problem, og vi måtte købe en billet mere. Men det er så der, hvor man skal være meget specifik og være sikker på, hvad man laver. Vi er på vej op i i Galatea Tower, hvor vi skal op og se det, og have noget mad og noget, hvor vi bagefter skal ind, som sagt, ind og interviewe tyrker inden på Taksimpladsen. Og det skal nok blive spændende, og det får I mere at se senere i dag. Tak for det. Is your first time in Turkey? Third. I've been to What city have you been? Lomans and Levin City. What job? Izmir. Not Izmir. Izmit. Yeah. Izmit. What do you do in Izmir? Study? No, I don't think it's that. Hvorfor? You know, when you sail out from Mount Vi skal møde klokken 9. there's a little This girl. separated. Din Marmaris og Istanbul. Lomans or Istanbul? I don't know yet. We've only been here today, but I think it's better here than Lomans. Lomans is cool, but I think it's better here. Så er det så. 2 sekunder, ikke?